der røde er I se på. Pas på, det ikke kommer out of control. Anders, pas på, det kommer out of control. Hallo, er der røde bogstaver på? Ja, jeg ved det godt. Anders, lad være. Så. Man skal fandme hoppe langt. Du må tænke dig om. Gør du det, eller gør du det ikke? Jeg skal gøre det. Jeg har en klam bil. Anders, lad være med at gøre det. Nej, jeg gør det nu. Okay. Vi ses i helvede. Og du må ikke give slip. Nej. Nu kommer der også børn og Nu kommer der nogen. Skynd dig ind. Jeg kommer med derovre. 1, 2, 3. Nej! Hun var videre til min kugle. vi hængte. Dette var ærnet Ben. Mine boller. De svuppede. Tjek. Få det overstået, Anders. Det er ligesom at hoppe fra 7 meter ved dem. Nej, det er 1. Nej, lad være. 2, 3. Kom nu! Få det overstået! 1, 2, 3. Kom nu. Kom nu. Vi har snart ikke mere tid. Okay, jeg tæller sidste gang. Og hvis du ikke hopper nu, så... Så stopper vi bare. 3. 1, 2, 3. Nej, jeg vil ikke. Mit ben. Fuck, man. Au. Nej, det... Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke bevæge det. Rasmus, du er krab. Du skal lige have 20 kiks. Okay. Mit ben. Ej, jeg tror, jeg skal hjem nu. Nå, så går I bare. Okay, hej hej. Ej, jeg tror, jeg skal hjem nu. Hej. Skal vi hjælpe dig væk? Skal du komme ud, eller? Spil ud! Seriøst! Du har brækket den der. Det ser vildt ud, mand. Okay, så vent lige, Rasmus. Så her. Nej, Lad være. nej. Vi gør bare sådan her. Prøv at se. Lad være. Lad være. Lad være. Vi skal bare lige få